Jamen, du siger jo ikke, at jeg ikke har ret. Uff. Fuck er det. Der var en anden, der sendte mig en video i dag, Christine Slot. Barcelona 2013. Hall. Jeg ved ikke, hvorfor det er en ting. Det skulle være den her, ikke? Og hun sidder og siger et eller andet med, hun har købt noget, et eller andet bøssekvarter eller sådan noget shit der. Det er fucking mærkeligt. Men jeg må ikke finde det. Men prøv lige. Oh my god. Og jeg vil mega gerne have, at I ved Urban Decay 100%. Det er den her Pride. Det er sådan en Pride for Gay Parade her i Barcelona. Nå, ja, det her. Den er pink. Min søster, hun fik den her helt vildt flotte en her. Sådan en guitar med sådan nogle vinger. Der står altid på dem. Barcelona 2013, fordi så kan vi ligesom se, hvornår vi var der, og hvad by det ligesom var, vi fik den fra. Og den her, den er faktisk for Gay Parade her i Barcelona, så det er sådan lidt, fordi vi bor i et bøsseområde. Det vidste vi så ikke, vi bor i et bøsseområde her i... Vi bor i et bøsseområde! Barcelona, så det var sådan lidt, ja okay mor, fedt, du bestilte et hotel her, fordi vi er meget sådan en familie, der gerne vil på bar og sådan noget om aftenen, sådan at få en sodavand eller sådan noget, fordi vi er meget sådan en festfamilie. Så det vil vi gerne, men der sidder bøsser over det hele, som en far. Bøs over det hele, så kan jeg slet ikke være den. Og sådan, ja, kan vi gå videre til næste bar? fordi, og så går vi videre til næste bar, hvor der er sgu en far, der ikke kan lide homo. Også bare så kun sidder mænd, der bare sidder. Du ved, så det er bare sådan lidt, oh my god. Men, nu vil jeg gå videre til den. Jeg kan slet ikke klare de bøsser der. Make-up, jeg har købt, og jeg har faktisk kun købt make-up i 2 butikker. Ja, Sephora, jeg har været Sephora. Der er kun Sephora derhjemme. Is it good at drink? Yes. Shut